I Rundt om Musikken, der har vi i denne og de næste par uger altså fuld fokus på Aalborg Efterskole Sang og Musik, hvor de jo har en masse elever, som brænder for det, der handler om, nemlig musikken. Og en af dem, det er dig, Ingrid. Du brænder også for musik og sang, for den sags skyld, så du passer jo perfekt ind her på efterskolen, må man sige. Dig og musik, hvordan er det startet? Det startede faktisk, da jeg var 5 år gammel, og jeg var en tur på Musikkonservatoriet for at være med i et projekt, som hedder Mini Fiddlers, hvor de ligesom lærte os en ny metode at spille violin på, og det var sådan specielt rettet til meget sådan små børn. Jeg var 5 år gammel, og så begyndte jeg bare sådan et langt forløb på konservatoriet i København, hvor jeg spillede violin og fik noget undervisning sådan internationalt, hvor jeg også blev undervist på engelsk. Og så sluttede det omkring 2014, og så blev jeg egentlig bare ved med at blive sådan undervist privat. Og så har jeg virkelig bare skulle sådan finde glæden selv ved at, sådan at øve selv og bare elske klassisk musik og sådan noget. Det har virkelig været fedt. Men der var ikke så meget musik på min skole, og så efter 9. klasse, så besluttede jeg, at jeg skulle starte på Aalborg, hvor jeg så ville få lidt mere sådan musik, som var rettet til sådan dem, der godt kunne lide musik i skolen. Og så begyndte jeg også lidt at synge, fordi at vi har et fælleskor her, og der får man også sådan lidt stemmetræning, og det var svært at lade være med at begynde at synge. Ja, så det er lidt min rejse. Så det vil sige, at da du begynder til musik, eller begynder med musik i en alder af 5, der begynder du simpelthen med violin som, ja, det foretrukne, ja, instrument? Det var faktisk det første, vi begyndte allerede at tage den frem, da jeg var 5 år. Det var ikke noget med sådan, måske I begyndte at gøre det her. Det var sådan, der tog vi den frem og begyndte at gå rundt og sådan blive vant til det. Det tror jeg også var meget godt, fordi børn vil bare godt have det i fingrene, ikke? Sådan, og prøve at mærke det. Og det hjalp mig virkelig meget, at jeg havde noget praktisk. Men også at du modtager undervisning på sådan internationalt niveau i så unge en alder. Ja. Altså, fordi du bare havde en eller anden form for naturtalent med en violin, eller hvad? Ej, det ved jeg nu ikke. Jeg tror, jeg fik lidt hjælp til at oversætte, fordi det var sådan en professor fra Finland, og det var sådan over noget session, sådan Skype, vi kørte over et stort kamera, sådan et fjernsyn, hvor de kunne se, hvad vi spillede, og så skulle de undervise os nede i Finland. Og så fik jeg lidt hjælp til at oversætte det af mine forældre, og så lærte jeg jo lidt selv, og jeg ved ikke, om jeg er naturtalent, jeg tror bare, det var sjovt, at der var alle mulige kameraer og fjernsyn og sådan, okay. Men hvad var det, der fangede dig ved violinen? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det var virkelig svært at stoppe, da jeg endelig var gået i gang. Fordi så var det sådan, okay, nu har jeg spillet et år, nu kan jeg i hvert fald ikke stoppe. Og det siger mor heller ikke, jeg må. Og så efter 5 år, okay, nu har jeg blevet i 5 år. Hvor sejt ville det ikke lige være, hvis jeg blev 5 til? Og så tror jeg, at jeg kørte hele tiden på det, at jeg ville ikke stoppe igen. Og så er det ret sejt at kunne sige, at man har spillet violin i 11 år, tror jeg. Så bliver jeg bare ved. Men har du så kun spillet violin, eller har du også sideløbende prøvet at kaste over andre instrumenter, eller hvordan? Jeg prøvede at kaste mig over guitar, og så startede jeg til guitar, men så kom corona, og så fik jeg kun givet dig i sådan 2 uger. Men jeg ville gerne være sådan en, der kunne spille sådan alle instrumenter. Men det kan være, at jeg måske også kommer til at gøre det her, fordi vi kommer også til sådan at blive ret gode til klaver, fordi vi har musikteori, og der lærer man lidt sådan akkorder og sådan noget, så jeg tror, jeg kommer til at kunne spille noget mere, når jeg stopper her. Men inden vi kommer til selve opholdet her på Aalborg Efterskole Sang og Musik, det her med at vælge at gå vejen og tage på efterskole og tage på en musik efterskole, hvornår begyndte du at gøre dig de tanker? Det var faktisk i midten af 8. klasse, tror jeg. Der googlede jeg musik efterskoler, fordi det var faktisk rigtig spontant, at min mor og jeg, vi sad og snakkede om efterskole kunne være noget, fordi min søster har gået på en efterskole. Og så googlede vi så, om der var nogle musikefterskoler, fordi at det var vigtigt for mig stadigvæk at have kontakt til violinen, og jeg tror, det ville være svært, hvis jeg nu gik på en idrætsefterskole eller noget, og stadigvæk sådan genoptage det her forhold med min violin. Og så var det faktisk en af de første, der poppede op på Google, det var den her efterskole. Og så tog vi ud på besøgsdag, og det virkede faktisk ikke ligesom noget, jeg havde lyst til, da jeg var ude. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor, men det var ikke lige, jeg kunne ikke rigtig se mig selv der, fordi jeg kommer fra et lidt andet sted. Men så virkede det som, okay, det kunne måske være meget godt lige at komme lidt væk fra min egen lille zone, ikke? Og så sprang jeg ud i det og var virkelig nervøs, sådan jeg troede virkelig, at det var det forkerte. Men det var det slet ikke. Hvad var det så, der gjorde, at du fik vendt den tanke om, at det faktisk var et godt sted for dig? Jeg startede, og første dag, der kunne jeg bare mærke, wow, jeg tog virkelig fejl. Også fordi det var så anderledes med hver årgang. Det passer bare virkelig godt til mig, synes jeg, sådan de mennesker, jeg har fundet her, det er virkelig fantastisk. Men inden vi sådan igen snakker hverdagen her på Aalrup,
Er du ude af sådan en musikfamilie? Altså, har I altid dyrket musikken i din familie? Overhovedet ikke. Der er sådan ingen, der spiller musik rigtigt i min familie. Min mor og far ville altid gerne have, at min søster og jeg, vi spillede et instrument, men der er ingen af dem, der rigtig spiller noget andet end min mor kan lidt, og sådan siger hun lidt kan, men der er ikke rigtig nogen af dem, der overhovedet, det stammer overhovedet ikke fra min, fra min familie. Ja, overhovedet ikke. Hvordan har det så været opbakningen fra familien, at du så har dyrket musikken og violinen så meget? Jeg tror virkelig ikke, at de ville have, at jeg stoppede, fordi nu var der endelig noget, og sådan, så de har virkelig bare sådan presset mig. Ikke presset mig, men sådan virkelig, at jeg skulle gerne blive ved, fordi det er ret fedt, at de havde barn, når nu er de ikke selv gode. Og nu siger du også, at du var, ifølge dig selv, måske ikke noget naturtalent med violinen, men alligevel, når du har dyrket violinen så mange år, du har virkelig også, altså, tænker jeg, fået et forhold til sit instrument også. Altså, du kan jo nærmest ikke, nu sidder du så godt nok herude, men er du der, hvor dig og violinen, I hænger bare sammen nu? Altså, virkelig. Jeg kan slet ikke forestille mig. Jeg tror faktisk, jeg ville føle sådan en skyldfølelse, hvis jeg stoppede, fordi jeg har sådan lidt en kærlighed til den, som bare sådan, det er lidt, det har bare fulgt mig igennem hele mit liv. Jeg kan jo ikke huske noget, før jeg var 5, så det, jeg kan ikke forestille mig ikke at have det. Altså, det er forkert. Og nu er du så her på Ollerup Efterskole Sang og Musik, hvor ja, du dyrker musikken rigtig meget, det gør alle de andre elever også, og lærerne og underviserne. Hvordan er det at have en hverdag, hvor musikken bare fylder så meget? Så rart, at vi alle sammen har det til fælles. Altså, det var virkelig det eneste, vi sådan, eller ikke det eneste, men det var virkelig noget af det første, vi kunne bonde over alle sammen. At, okay, hvad spiller du så? I stedet for bare sådan, og hvor kommer du fra? Og sådan noget. Nej, men hvad spiller du, og hvor længe har du gjort det? Og det var virkelig et let icebreaker at tale om sådan noget. Og jeg kan virkelig mærke det i min hverdag, sådan selv i matematik og sådan noget, der lærer vi også om musik, og det, altså det emmer bare af musik i den her skole. Det er fantastisk. Og hvor mange af jer, der dyrker violinen? Jeg tror, vi er 6, ja, 5 piger og 1 dreng, tror jeg. Og har I så også et eller andet særligt sammen? Jeg er 6, altså... Nej, det har vi faktisk ikke. Vi har, mange af os går til orkester sammen, så der har vi jo lidt. Og der kan vi også snakke lidt om, okay, hvor længe har du spillet og sådan noget. Men ellers så har vi ikke en anden sådan fællesskab over det, tror jeg, nej. Men hvordan finder du så inspiration hos nogle af de andre elever, som måske så dyrker et andet instrument, som ja, du måske kan... Jeg ser sådan glæden i deres øjne, når de gør noget, og jeg kan sige, at de er stolte af det, og så bliver helt stolt af dem. Og så har jeg virkelig lyst til at øve og føler mig inspireret. Også, jeg lytter også til meget sådan klassisk musik, når jeg er herovre. Og så får jeg bare helt lyst til selv at skabe noget. Ja. Og nu fik du sagt for efterhånden et par minutter siden, at instrument, det er altså violinen, men du fik så sagt her på efterskolen, der er noget sang, der også er kommet ind over. Ja. Er det sådan lidt tvunget, at du begyndte på det, eller hvordan kan det være, at det pludselig begyndte at... Vi har noget, der hedder caféaftener her, som er sådan en mulighed for, at man kan optræde sådan en gang om måneden, hvor at vi selv arrangerer det, så er der scene på, og så kan man skrive sig på en liste, og så kan man fremføre et nummer sammen med noget band og musik, og så skal der være en sanger. Og så startede det egentlig bare med, at en af mine veninder og jeg, vi gerne ville spille en sang, og så spillede vi noget Rihanna, og så skulle jeg synge til, og så fik jeg virkelig meget sådan, ej, det var fedt, og det var en helt god følelse indeni, og så gjorde jeg det igen, og så har jeg bare gået rundt og sunget vildt meget, og blevet mere sådan komfortabel med at synge for andre og synge på scene, og vi har haft temauger, hvor vi selv skulle lave musik, og der har jeg også været sanger, og så synger vi jo kor og får stemmetræning der, så det er ret let at blive sådan hjulpet til at blive bedre til det. Ja. Hvad giver det at synge dig kontra, når du spiller violin? Er det lidt samme følelse, eller giver det dig noget helt andet? Det er noget helt andet, synes jeg. Det er meget mere klassisk, når jeg spiller violin, men når jeg sådan synger, så er det jo rytmisk, og jeg synes, det er meget mere sådan frit, og det er ikke lige så let at lave fejl. Som på min violin, der kan du mærke, jeg virkelig høre, hvis det lyder forkert. Men det er lidt lettere bare at grine det af, hvis man synger eller sådan noget, fordi jeg kan have det vildt sjovt, mens jeg synger, bare sådan stå og folde mig ud sådan og løbe rundt imens. Ja. Og nu, sådan efterskoleophold her, det lakker jo selvfølgelig også stille og roligt mod enden, fordi selvom man har det sjovt, og man gerne vil leve nu, så går månederne jo også bare. Jeg ved godt, det er noget, man ikke vil snakke højt om. Men hvad skal der ske efter efterskolen? Vil du dyrke musikken også på videre plan, eller hvordan? Ja, jeg skal videre på Aurehøj. Jeg bor lige ved siden af Aurehøj, så jeg tager videre på Aurehøj, og så tager jeg en musiklinje. Jeg tænker, at tage musik, matematik måske. Og så på den måde holder jeg så gang i det og går i nok orkester eller kammermusik og opretholder det klassiske der.
Og så tror jeg bare, at blive ved med at synge. Det kan jeg rigtig miste, tror jeg. Men ja, det er i hvert fald min fremtid fra nu, tror jeg. Så musikken, den skal være en del af dig de næste mange år også? Ja, slipper ikke. Inget, det var en fornøjelse at snakke med dig og blive lidt klogere på dit forhold til musikken. Jeg siger mange tak for snakken. Lige måde.